Godmorgen. Velkommen. I dag skal jeg optage lidt til jer igen. Ja, nu skal jeg lige se her. Sådan der. Jeg har faktisk, jeg har fast besluttet på, at nu skal jeg lige holde kadencen, fordi jeg nærmer mig jo 200 episoder. Og den rytme, jeg er inde i, vil jeg gerne bibeholde, men jeg er ikke rask i dag. Så det bliver nok ikke så lang en episode, men det synes jeg heller ikke gør så meget, fordi lige nu, der skal jeg bare lige holde jer opdateret på, hvad jeg har strikket på, og hvor langt jeg er nået. Og holde den kørende, og så har jeg besluttet, at den lørdag den 2. februar klokken, jeg ved sgu ikke rigtig, om det skal være klokken 7 eller halv 8, det skal jeg lige tænke lidt over, der går jeg live. Jeg laver et opslag ind på Instagram, hvor jeg gør det officielt, og nu har jeg sagt det her, at så kan folk jo, kan I derude, hvis der er nogen, der rigtig gerne vil kigge med, så kan I jo lige øremærke den dato, og sørge for at skrive det ind i kalenderen. Fordi så sparer jeg på mine kræfter de næste par uger, så jeg kan holde en fest med jer. Jeg glæder mig vildt meget. Og det er jo noget, der jeg tænker rigtig meget på det lige i øjeblikket, fordi jeg jo har kontakt med flere forskellige, som gerne vil bidrage til, at jeg kan lave den her gavebonanza, hvor jeg kan kaste gaver af nakken på jer nærmest alle sammen. Der er rigtig mange, der har tilsluttet sig allerede. Og indtil videre, så kunne det godt... Jeg skal lige finde en måde at gøre det på, ja, så kommer vi til at sidde ligesom juleaften i 5 timer, hvor der ikke bliver delt gaver ud, og det er selvfølgelig også sådan lidt kedeligt. Men jeg er så glad og taknemmelig for, at der er rigtig mange, der har tilsluttet sig min drøm om at lave en fest. Det bliver jo en fest, hvor vi ikke er sammen. Det bliver en fest sammen hver for sig, som det nu er for mig. Jeg kan ikke holde en fest i fysisk forstand, men så kan jeg da lave en. Og det skal det jo også være. Det er jo en podcast, så skal selvfølgelig være en podileumsfest. Det er sådan, at jeg både har tilsavn fra nogle professionelle, og tilsavn også fra jer, nogle af jer derude private, som har sagt, at I gerne vil bidrage med et eller andet. Så det bliver sådan en god blanding af alt muligt lækkert, og selvfølgelig er det strikkerelateret det meste af det. En af de teaser, jeg kan komme med, det er, at jeg, Marlene Fredsjern, hun har lavet, hun har sagt ja til at lave en special edition indfarvning, som kun kan få sit begrænset oplag, var jeg lige ved at sige. Der er kun farvet et begrænset antal fed garn, og det kan kun fås i en begrænset periode hos Etjern på deres webshop. Den her særlige indfarvning, det er en, jeg har bestemt, hvordan det skal se ud. Og det er ikke kommet hjem endnu, men jeg får nogle fede hjem, så jeg også kan, når vi kommer tættere på den 2. november, lige tease lidt om, hvordan det kommer til at se ud. Jeg vil bare sige, at den her gang, altså nogle gange, når man sådan har en forestilling om, hun siger til mig, kan sende mig nogle billeder, noget inspiration, sådan så kan jeg fare ud fra det, så må vi håbe, jeg rammer noget. Og det er jo ikke altid, at jeg synes, at alt håndfarvet garn er lige pænt, og det er jo selvfølgelig, fordi at smag og behag er forskellige. Men den her gang her, ud fra de inspirationsbilleder, jeg har sendt til hende, og det, jeg har talt om, der har hun simpelthen ramt en indfarvning. Jeg var fandme ved at tude, da jeg så det. Det er fuldstændig, som jeg drømte om. Og det er så flot. Det er så smukt, så I kan virkelig glæde jer. Jeg kan tease med, at jeg er gået... De fleste forbinder jo måske efterhånden mig med det her varme efterår, og det er slet ikke der, vi er. Fordi jeg i år lige pludselig ikke rigtig lige kan rumme de her kraftige farver i mit hoved, så jeg er gået en helt anden vej, lad os bare sige det sådan. Og med det, så vil jeg bare sige, at det er en af de ting, man kan vinde. Man kan vinde en særindfarvning fra Marlene Etjern. Så er der også præmier fra
ja, som sagt nogle privatpersoner, som har doneret forskellige ting. Der kommer noget fra Trillegarn og fra Kilderik og fra Amrit og fra lige en omgang Mia Dorte og Hårslev. Familien Davidsen har meldt sig på banen. Camilla Strikkerier har budt ind med en opskrift. Playful Knitter, Marlene, har budt ind med en opskrift. Og så er der, ja, der er også nogle syrelaterede, nogle broderirelaterede ting. Og så tror jeg, vi lukker, så vil jeg ikke sige mere nu. Men I kan godt høre, der er, det bliver, og så er selvfølgelig de ting, jeg selv bidrager med. Kirsten fra Kirsten Broen, hun har også været inde, men helt præcist, jo, hun har faktisk sendt mig nogle billeder, og det vil jeg selvfølgelig også, hvis jeg tease lidt med i næste uge, hvor det jo er den sidste uge inden. Og det kommer til at foregå de fleste. Der er nogle få, der sender præmierne direkte til mig. Jeg kan vise dem frem, og så sender jeg dem videre til vinderen. De fleste har valgt at gå med, at jeg får billeder af præmierne, og så kan jeg vise jer billederne, og så bliver de sendt direkte til jer. Det synes jeg jo er en super god idé, fordi det er jo både miljøvenligt, så sparer vi en postgang, bogstaveligt talt, og det er også økonomisk mere sådan. Så det, der kommer lidt forskelligt, og jeg glæder mig bare rigtig meget. Det er jo en kæmpe ting for mig, og jeg er super stolt over, at jeg har gjort det. Det sagde jeg også i sidste uge, at jeg har gjort det i... Jeg har holdt ud så mange gange, både i opture og nedture, hvor jeg har haft det skidt, og hvor jeg har haft det super godt. Og amen, altså for fanden, der har været sket meget i løbet af de 200 episoder. Jeg har også udviklet mig rigtig meget, så ja, velkommen til. Det blev lige en hurtig indledning omkring, hvad der er af planer. Så derfor er det vigtigt for mig lige at lave en lille podcast også i denne her uge. Det er så episode nummer 198. Men igen, det går langsomt og sikkert ned ad bakke her, og det er på grund af muskelgigten, så jeg, og mest af alt har det noget at gøre med, at når man, jeg er bare så træt, jeg er rigtig, rigtig træt hele tiden, fordi jeg insisterer på at bruge min krop, jeg kan jo ikke bruge den til motion, men jeg går ud hver dag, og jeg er ude enten en eller også, hvis jeg kan, to gange i løbet af dagen, lige 20 minutter og en halv time, hvor jeg lige bevæger mig lidt rundt og klipper lidt her og flår lidt der og sådan noget. Men mere bliver det ikke til, men så kan jeg nærmest heller ikke mere. Så sådan bliver det. Velkommen til. Det var lige en anden indledning. Tak til jer, der følger med, og til alle jer, der er nye. I ved jo nærmest ikke, hvad I går ind til, men jeg har lavet, det er faktisk lang tid siden, jeg har lavet en præsentationsrunde. Jeg tror ikke lige, det bliver lige i dag. Det har jeg ikke lige energi til, men jeg hedder Henriette, og jeg er jo strikkersluder også inde på Instagram. Jeg har haft min Instagram-profil i 2013. Det er 11 år. Jeg er ikke særlig god til at regne, det kan vi lige sige nu. Så jeg har jo, der ligger jo faktisk, jeg ved ikke, 11.000 billeder efterhånden. Det er virkelig, virkelig mange år, jeg har postet billeder. Og så for 5 år siden, så startede jeg med et podcast. Jeg lad det blive ved det i den her omgang her, fordi man kan kigge tilbage. Jeg er der nye, hvis I har mod på det, så ligger der jo masser af episoder, og der kan I få lidt flere informationer om, hvem jeg er. Og lige pludselig en dag, så laver jeg en ny intro. En frisk, ny opdateret intro af mig selv. I den forløbende uge, jeg har jo i gang i 2 stykker Ranunculus. Karen Hørkilde og Anne Brygger inden for Instagram har en samstrik, der hedder Strik Ranunculus med A og K. Og jeg har aldrig prøvet at strikke den før, og jeg blev simpelthen enig med mig selv om, at nu skulle det være. Og Dorte fra lige en omgang mere, hun har guidet mig, det kan I høre mere om, hvis I går tilbage 2 uger tilbage, så har jeg fortalt om, hvordan hun har hjulpet mig i gang, fordi jeg har svært ved at læse den her opskrift. Jeg startede med en kraftig udgave på pin... Jo, man fandme aldrig kan huske det. Pin nummer 6. Og
da jeg så har strikket lidt på den, så kunne jeg tænke, så godt med, at jeg skal altså strikke en mere, men i noget andet garn, så er ligesom, så får jeg memoreret den her opskrift så godt, at jeg kan strikke på egen hånd, fordi jeg kunne godt mærke, den kunne jeg godt tænke mig at strikke nogle flere af. Den er nemlig, altså når man lige ved, hvad man skal gøre i forhold til bærestykket, super dejlig at strikke, den er nem, og fordi det går på hurtige pinde, eller på store pinde, så går det jo også forholdsvis hurtigt, og det er jeg er jo vant til at strikke på nogle pinde, der er lidt mindre, så det er faktisk meget rart indimellem lige at få strikket noget, som går hurtigt. Så jeg har slået op til to, og dem har jeg strikket synkront hele vejen igennem. Og nu har jeg lige prøvet dem her til morgen. Jeg er færdig med kroppen og har taget fra til ærmerne. Eller ja, det har jeg jo. Jeg har lukket af. Og den første, jeg slår op til, den grå i kraftig garn her. Det var jo denne her. Og den er endt med at se sådan her ud. Den måtte godt have været lidt længere i kroppen, men jeg er rendt ind i det lille bitte problem, at jeg ikke har ret meget garn. Jeg har garn nok tilbage til at strikke en del af ærmerne, men jeg har ikke nok til, at jeg kan lave en længere krop og også strikke ærmer. Og det er jo garn fra lageret. Det er en musegrå udgave af det her, der hedder Smeltern. Og det er noget, jeg har fået fra ærende for en del år siden af en veninde, der havde været på Færøerne. Og ja, jeg kunne da godt have vundet det her op, og så have haft brugt det som en supplement til den her. Men nu vil jeg have en lys sweater. Jeg vil ikke have en sweater, hvor der så var noget mørkegråt på. Det vil jeg ikke, fordi så vil det tage blikket fra det her. Så jeg har fundet... hvorfor har jeg ikke lige tænkt på det? Undskyld. Det havde jeg ikke lige tænkt på at tage frem. Jeg har været på lageret inde i min samling. Og ja, jeg har simpelthen så mange smerter, så jeg kan bare det her lille bevægelse, der gør det simpelthen så ondt, så jeg næsten ikke kan. Huha, nå. Øjeblik. Jeg bliver bare fortvivlet over, at sådan en lille bevægelse her, det er nok til, at jeg simpelthen... Nå. Den er jo strikket, det her musegrå sneldan. Og jeg har det her tilbage. Jeg har simpelthen delt det op... i to fed, der vejer det samme, et til hvert ærme. Og det bliver jeg så ved med. Jeg strikker ind, til der ikke er mere. Og så har jeg fundet noget i... Jeg har tre forskellige... Er det nok lidt svært at se på skærmen? Eller er det i virkeligheden to? Ja. Jeg har fundet noget Simila Melange fra BC Garn. Nogle rester, jeg har liggende. Og det er noget, jeg har arvet. Der er en af jer derude, der har sendt mig nogle rester, hun ikke selv kunne bruge. Så der er... Altså, jeg synes, det er tre forskellige farver, men det kan godt være, det er den samme farve, bare to forskellige indfarvninger. Men jeg har det her tilbage. Og så har jeg lidt sandfarvet, og så har jeg en rest af noget garn, jeg engang har købt. Jeg boede i Brøndshøj. Det er fra Netto. Jeg har strikket en sweater af det på et tidspunkt, men... Med en følgetråd i råhvid, eller sandfarve, og så den grå følgetråd, jeg bruger fra Titicaca fra Holst, så kan jeg lave, så kan jeg få ærmerne til at blive så lange, at der kommer, jeg skal lige lægge det her frem igen, at hvert ærme kan blive lysegråt et eller andet sted, og så kan det sidste blive sådan et stribet forløb. Der sker så bare det, at I her til formiddag, eller lige her inden jeg skulle gå på, så har jeg lige prøvet den. Jeg er simpelthen så fuldstændig ekstase over, hvor godt den passer. Altså,
Jeg plejer jo at være en freestyler, fordi jeg jo det her med opskrifterne, og de nye ved det ikke, men jeg er ikke særlig god til at læse opskrifter, for jeg kan ikke forstå dem, bla bla bla. Så jeg plejer jo bare at freestyle, og det går jo 7 ud af 10 gange super fint, så får jeg lavet noget strik, som bare passer mig. Nu har jeg prøvet at strikke efter en opskrift fuldstændig slavisk med Dorthes hjælp, og den sidder bare så skide godt. Det er helt sindssygt. Den passer alle vejen. Det eneste sted, jeg har ændret lidt, det er, at jeg har taget lidt flere masker ud her under armen, end opskriften beder om, fordi jeg jo har de her hejarme, og jeg vil ikke have den sidder for stramt rundt om armen. Men nu kan jeg jo så se, når jeg så fik den på, jamen den er så, jeg kan ikke rejse mig op, men den er simpelthen så lækker. Og den er faktisk, den sidder faktisk så godt, så jeg lige nu, jeg lige nu overvejer, om det i virkeligheden skal være en vest. Fordi så kunne jeg godt pille ribben op og gøre den lidt længere. Egentlig var det tænkt som sådan en udendørs vinterting, men da jeg stod med den, jeg så rejser mig op, jeg havde tøvet den her af, og så har jeg bare sådan en ting under. Da jeg stod op og havde den på, så kunne jeg bare mærke, at den føltes super, super behagelig, som den var uden ærmer. Og bare som en vest, jeg kunne bruge med en langærmet t-shirt udover, eller en kortærmet t-shirt, eller indenunder, eller uden på en kjole. Om den er simpelthen, altså pasvormen er bare, der er kun én ting, jeg synes, der er svært, og som jeg er utilfreds med, og det er, at jeg synes, det har været med det her kraftige garn, og de kraftige pinde, der synes jeg, at de vendinger, jeg skulle lave, var meget svære at skjule. Så jeg synes altså, det er ret tydeligt her, at der er lavet noget vendehalløj her. Det er ikke vildt, men jeg håber, det udjævner sig lidt, når den bliver skyllet op og lagt til tørre og sådan noget. Jeg har lavet sådan nogle, jeg har været nødt til at lave nogle udtræk her på bagsiden. Fordi de simpelthen var så løse, de vendinger, at man kunne se sådan nogle store huller. Og jeg har også haft været nødt til at lave en på bagsiden. Og dem skal jeg sådan lige have rettet ud, have trukket ud med alle de andre masker, sådan så det lægger sig lidt pænere. Så næste gang, så kan det godt være, at når jeg skal lave de her vinderækker, at jeg vælger at bruge en anden metode, for jeg synes fandme, at det hjælper lidt, når man får trukket de der tråde lidt. Og så igen, når den bliver skyllet op og sådan noget, så kan det sgu godt være, den her. Så det. Det er den grå. Jeg kan slet ikke få armene ned. Den sidder så godt på min krop. Det gør den virkelig. Og for mig er det jo nyt. Jeg plejer jo den her. Den er nu. Jeg kan ikke rejse mig op, som sagt, men den er blevet rigtig stor til mig nu, fordi jeg har tabt mig. Men jeg plejer jo at være nødt til at tage 20 masker ud under armen. Og det her betyder, at I kan ikke se det nu, hvor jeg sidder ned. Men om på ryggen er den faktisk meget poset. Og det er jo en kjole. Et stykke strik, som jeg har strikket til at have uden på kjoler. Så det gør ikke så meget. Men i dag, hvor jeg bare har den uden på en t-shirt, så kan man godt se, at den er kæmpe. Og det er en af de ting, jeg skal til, at jeg skal vende mig til i de næste par stykker strik, jeg skal slå op til. Fordi jeg har jo tabt mig. Og det kræver altså lidt tilvænning at tænke i baner, hvor jeg ikke er bange for, at det bliver for småt. Den her passer fuldstændig. Og jeg vil strikke den på nøjagtig samme måde i den næste, hvis jeg laver det ud fra det her maskeantal på en pind nummer 6. Den anden trøje, jeg har gang i, det er jo den, jeg strikker i Lazy Linen og Titicaca. Og hvis I vil vide mere om garnet, så taler jeg også om det sidste uge og i forrige uge. Jeg har de her to her. Der har jeg altså masser tilbage til ærmer i forhold til, at jeg har lukket af til kroppen. Den har jeg også lige prøvet. Skal jeg lige have den. Jeg har lukket af i går. Og der må jeg så sige, den er jo også, den er også lavet med henblik på at være uden på kjoler. Den er jo strikket på en pind nummer 5. Og den passer fuldstændig, som den skal herop.
Men til gengæld, så synes jeg måske, at den er blevet en lille, altså den kunne godt have været en lille bitte smule bredere. Men det kan være, når man ligesom får den strukket lidt ud. Nej, det passer, når den bliver strukket ud. Men jeg ville godt have haft den lidt længere. Den har den perfekte længde. Den er endda længere end den, jeg har på her. Men hvis jeg skulle have den på til, ikke uden på en kjole, men bare til et par bukser, som jeg jo drømmer om, at jeg kommer til at gå lidt mere med. Jeg er, for at sige det mildt, rocker træt af altid kun at gå i kjoler. Og jeg glæder mig også sådan. Jeg er begyndt, jeg har også et par bukser på i dag. Jeg er begyndt at kunne gå lidt mere i bukser, som sidder pænt. Og jeg glæder mig bare til at kunne tage et par bukser på. Og så en trøje henover. Og så er det, jeg har på. I stedet for altid at skulle have kjoler på. Altså, det er pænt. Jeg er da glad for alle mine kjoler. De har da været en kæmpe... Altså, jeg har ikke kunnet undvære dem i alle de år, hvor jeg har været rigtig, rigtig stor, fordi så har det ligesom været pænt at se på, men jeg er simpelthen så glad for, at jeg pludselig har fået nogle flere, mere frihed til at vælge, hvad jeg har lyst til at gå i. Så den kunne måske godt have været lidt længere. Nu gør den, nu strikker jeg lige ærmerne, og så ser jeg, hvor meget der er tilbage, fordi jeg kan ikke vurdere, om jeg vil have ærmer hertil eller 3/4 ærmer. De skal ikke være lange. Men den er jeg nået så langt med her, så det går fremad. Det går simpelthen fremad fra uge til uge. Udtagningerne eller venderækkerne, altså, jeg synes stadigvæk godt, man kan se, at der er et eller andet. Men igen, så kan det jo være, at det udligner sig. Når den bliver skyllet op. Altså jeg synes der er et eller andet, der ikke er pænt. Og fordi det jo lige præcis er lige midt for, så synes jeg, det er super, super grønt. Så jeg ville nok ikke lave den her vendeting foran på samme måde næste gang. Fordi, altså, der sker et eller andet med, det kan I jo godt se. Det ser ud som om, at riben, den er kortere og kortere, så bliver ribberne længere og længere. Altså, der er et eller andet. Og det kan jeg ikke leve med. Eller det kan jeg blive nødt til. Nu har jeg lavet 2 trøjer med. Og jeg skal også nok gå med dem. Men nej. Så der er jo venderækker både for og bag. Og det er jo det, der er. Og så kan man så se, at der er ikke nogen venderækker heroppe på skuldrene. Og det er jo det, der giver med til at give den gode facon, den har. Så, og den her, der var jeg jo, det sagde jeg også sidste uge, fordi det kun er en pind nummer 5, og det er en anden tråd, jeg strik, og jeg godt ville have den lidt mere løse, lette, luftige bluse, så har jeg jo været nødt til at bruge en anden størrelse at gå ud fra. Så jeg har jo improviseret og har strikket lidt flere rækker her imellem. Og den her, den hører slet ikke til i opskriften. Men jeg har bare strikket den her en gang mere, og har lavet nogle flere udtagninger, og har også lavet lidt flere udtagninger her, end opskriften siger under armen. Og det har, altså det betyder ikke sagtens passen, men den sidder en lille bitte smule strammere, end jeg måske havde forestillet mig, og det bliver udlignet, når man har en kjole på, så kan man ikke se det, fordi kjolen har en anden facon. Så ja, alt andet lige. Jeg kan ikke, altså jeg har strikket i så mange år, så jeg skal sgu ikke kunne sige det, om jeg husker forkert eller ej. Umiddelbart så kan jeg ikke huske, at jeg nogensinde har prøvet at strikke 2 svætter på 14 dage. Eller, det betyder i hvert fald, at inden vi når november, så har jeg strikket 2 bluser på en måned. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Så jeg synes simpelthen bare, jeg glæder mig. Jeg viste jo også sidste uge, den næste jeg slår op til, det bliver den her. Og den skal helt klart være ligesom den grå. Og det bliver, altså det bliver simpelthen lavet til en vist. Jeg har købt, eller jeg har fået garnet. Nu skal jeg lige sige reklame. Det var Kilderik. Jeg har fået det, som jeg skulle prøve det. Det er Rowan Felted Tweed. Og det er Merino og Alpaca. Det er super, super blødt. Og det har jo en rigtig, rigtig fin
sådan en douche farve. Den er, jeg tror, det er farvet på gråt, og så er den sådan lidt grålilla, meget, meget vissen, lyng eller lavendel, eller hvad pokker man skal kalde det. Den er rigtig, rigtig fin. Det bliver den tredje, jeg slår op til. Jeg er stadigvæk jeg debatterer stadigvæk, om der skal en følgetråd med, og det skal der nok, hvis jeg skal op på en pin 6. Men den følgetråd, jeg valgte. Nu skal jeg nyse. Den følgetråd, jeg valgte, jeg tror sgu, den bliver for dominerende. Jeg viste det sidste gang, og jeg er stadigvæk ikke helt sikker på, om jeg går med den. Men så har jeg sikkert noget i gemmeren, jeg kan bruge i stedet for. Og den her kan blive til noget lækkert. Så. Ja, forstrikket meget. Altså, meget kan man sige, når man, altså, min dag består, jeg skal vende mig til en ny, måde at leve mine dage på, fordi jeg, ja, og det vil sige, min døgnrytme hedder egentlig at stå op, og så bruger jeg måske et par timer på, og er det hele taget at kunne fungere. Nogle gange kan jeg ikke stå op, så er jeg nødt til at blive i min seng. I dag har jeg først kunne komme ud af sengen ved 11-tiden, fordi jeg var egentlig vågen allerede ved 7-tiden, og jeg kunne simpelthen ikke, jeg havde ondt. Så kravler jeg ud, og så tager jeg de medicin, jeg skal, og så kravler jeg ind igen, og så ligger jeg egentlig bare og venter på, at smerterne er til at håndtere, så jeg kan lade være med at kravle. Så det, altså, jeg har jo ikke en særlig aktiv hverdag af selv samme grund. Så jeg får strikket mere, end jeg plejer, fordi det kan jeg stadigvæk endnu. Sidste år. Jeg kan faktisk ikke engang huske, om det er et år siden. Eller var det i foråret? Det her forløb med muskelgikten, det flyder så meget sammen for mig, at jeg faktisk ikke kan huske, hvornår der var sket hvad. Men da jeg havde allerflest smerter, kunne jeg jo ikke engang strikke. Så lige nu er jeg glad for, at jeg kan det. Og det gør jeg også rigtig meget. Det går der mange timer med, og så bevæger jeg mig lidt rundt. I dag, der håber jeg, at jeg kan komme så meget i gang, at jeg lige kan komme lidt ud og handle. Det skal jeg nemlig. Og ellers, så ser vi, om jeg kan i morgen. Og fordi jeg har så meget strikketid, så har jeg jo også fået strikket en del på mit sjal, Yellow Lichen on Rocks, som der lige nu er en samstrik med over fra Traktor Lady og Marlene. Playful Knitter, Marlene. Og der er noget hertil. Og jeg synes, det bliver så pænt! Det eneste, som jeg glemte, det var, at når man laver farveskift og fades i retriller, og man vil have, at det skal være, og de her fades ikke skal være for kantede og for stribede, altså for tydelige, så skal man lave farveskiftet på rangsiden, sådan at den næste farve bliver strikket med i rillen på forsiden. Det er svært at forklare. Normalt, når man skifter farve, så gør man det jo, så tager man jo, når man når til retpinden. Når man skal strikke ret, så skifter man en farve, og så kommer farveskiftet til at blande sig med retrillerne og blive tydelig om på bagsiden. Men for at det, når nu er retriller på begge sider, så for at det ligesom skal blende ind og ikke blive for markant, så skal man faktisk skifte farven, når man strikker vrangpinden. Det glemte jeg med den første farve, der kan I se det helt tydeligt, at der er striberne mere tydelige, fordi jeg glemte at lave farveskiftet på rangsiden. Det gør nu ikke noget, men selve det der fade er blevet meget bedre her længere oppe. Det bliver der bare. Det glæder mig virkelig til at blive færdig. Det bliver så pænt, og det kommer jo til at passe til de to trøjer, jeg har gang i nu, og særligt også til den vest, jeg skal strikke. Nogle af det lader jeg her, det kan I godt se, ikke? Så meget har jeg nået af det. Og det er sådan et, det strikker sig selv, stille og roligt, lige ud landevejen. Det eneste problem, der er for sådan en som mig, som har koncentrationsvanskeligheder, det er, at jeg har bøvlet lidt med at få de her striber til at ligge. Jeg vil jo ikke afsløre, hvad opskriften handler om, men jeg har lavet nogle tællefejl, så der er nogle gange er der lidt flere masker, end der skulle have været imellem striberne, eller lidt færre. Men man, altså, i det store hele, så er det optisk, og man kan ikke se det, når man sådan tager det rundt om halsen, så kan man jo slet ikke se det. Så skide være med det.
det bliver så pænt. Så det er faktisk det, jeg har siddet og arbejdet på den seneste uge. Så havde jeg jo en lille spørgerunde hos jer i forhold til de strømper, jeg havde slået op til og var i gang med at strikke. Og nu er beslutningen taget. Jeg strikkede ved det her garn her. Og pludselig så kom der jo den her turkise oven i alt det fine, fine afdæmpede. Og jeg ved godt, der var en af jer, der skrev, eller et par stykker af jer, der skrev, jamen meningen med det garn er, at man skal strikke en hel strømpe ad gangen, fordi så ender det med, at den her farve ligger sig nede på foden. Og det er godt klar over det, men det var helt bevidst valg, at jeg klippede den over, fordi jeg ville have to ens, eller ville have to strømpeskafter, der var ens, jeg ved ikke. Beslutningen er taget. I har ret alle sammen. Det er kun et par strømper. Heldigvis er der også mange af jer, der kan følge mig i, at når nu man så godt kan lide, at ting ligesom giver mening, så virker det her ikke for mig. Så jeg piller det simpelthen op. Og så fjerner jeg den turkise fuldstændig. Og om det er så noget, jeg lige gider at sidde og gøre, så skal jeg lige gøre op med mig selv. Altså i sidste ende, så kan det jo simpelthen være, at jeg bare, det ved I godt, nogle gange kan man blive så træt af et eller andet, at man tænker, fuck det, nu gider jeg slet ikke glo på det mere. Farvel, godnat, slut, brut. Jeg begynder forberedt på noget andet. Jeg synes jo, det her er super pænt. Nu her, mens vi sidder og taler sammen, så kan jeg jo lige se, altså det her, i forvejen er alle de her tråde i det her garn simpelthen så filtret ind i hinanden, at jeg er ved at få et hysterisk anfald over det. Men jeg kunne jo godt lige se, hvor svært det ville blive at pille det op, mens vi sidder og taler sammen. Bare lige for at se. Ej, det går jo nemt. Okay. Jamen, så er det besluttet. Det eneste, der er af den slags her, det er jo, at når man strikker med to tråde, så når man piller op, så skal de to tråde jo også deles. Så det bliver noget, jeg lige skal have. Jeg skal lige have min tålmodighed pakket ned, eller pakket ud. Okay, men det er blevet besluttet. Det bliver pillet op. Det kan jeg sidde og hygge mig med. Lige pludselig, når jeg føler for det. Ja, nogle gange. Så jeg tøv garn frem til to par strømper, jeg vil strikke i oktober. Fordi vi jo har soktober. Og det første stykke garn, jeg tog frem, fandt jeg ud af, der var ikke vild med farverne. Det har jeg lagt over i gavekassen til jer. Det er jo noget fra A Lonely Sock Lady. Og det næste, det er sådan her. Så det kører bare. Åh! Og det var faktisk det. Så har jeg ikke ret meget mere på tapetet den her uge her. Nu skal jeg lige se. Ranunculus. Nå jo, jeg har en enkelt ting. Jeg sad og kiggede med hos Lola, som også har en podcast. Og hun har lavet en efterårsudgave. Den sad jeg og gluede på i går. Og hun runder noget, som jeg faktisk selv har haft talt med jer om. Jeg kan altså ikke huske, hvornår det var. Om det er et år siden, eller om det var i løbet af. Jeg tror måske, det har været inden for det seneste år. Fordi hun er ligesom jeg super, super glad for at strikke på Tiago. Og nu oplever hun det samme. Altså jeg ved, jeg irriterer mig, at jeg ikke kan huske, hvornår. Jeg kan ikke finde episoden frem, og jeg gider simpelthen ikke sted at lede tilbage. Men det er nok inden for det seneste år. Hun oplever det samme som mig, at når man strikker med de her, som er fleksible wire, eller altså dem, hvor der er, hvor der er drejeled i, de knækker der. De laver et knæk lige der, som gør, at det pisse besværligt, eller bøvlet. Man skal ligesom hele tiden tilbage og hjælpe maskerne op over og forbi det her. De stopper lige der. Der er et hak lige der.
Altså, det tænder mig jo fuldstændig af. Så jeg har jo simpelthen helt konsekvent gået over til kun at bruge de røde wire, som jeg er meget, meget begejstret for. Det er dem her. De er super, super lækre. Nu det her, det er jo lige en kort wire, men Lola taler om, hun er ikke så vild. Jo, hun er vild med dem, men hun synes ikke, de er så gode, når man laver Magic Loop. Og det må jeg sige, det synes jeg, de er, fordi de, der er jo ikke nogen memory, ikke fordi det generer mig egentlig ikke, at for eksempel Addis, at de sådan er lidt mere foldet i det, de ruller lidt. Men skulle jeg lige se, om jeg kunne finde en her. Har vi en der sådan her? Jeg har jo nogle korte wire, fordi indimellem er der brug for det, når jeg strikker sjaler, hvor jeg ikke behøver at have sådan en lang en her. Men generelt så dem, jeg bruger mest, det er dem, der hedder 80 cm. Og når jeg strikker, så kommer pindene på, og når jeg så strikker Magic Loop, så der er slet ikke nogen overgang her overhovedet. Altså, der er simpelthen ikke noget. De er så lækre. Når jeg strikker Magic Loop, så bliver det jo noget med, at man så strikker... Skal jeg lige tænke mig om, hvordan fanden er det nu? Så kommer den til at ligge sådan her. Og det er på ingen måde, altså den er simpelthen så nem at arbejde med, når man laver Magic Loop. Så det har jeg ikke noget problem med. Altså Lola kunne ikke rigtig blive enig om hun synes, det var fedt. Det der lige er nu, det er, at jeg er gået fuldstændig væk fra at bruge de her. Desværre, nu er jeg heller ikke så vant til, jeg strikker jo ikke ret meget på de her pinde, der er over pind nummer 5. Eller er det 5,5? Skal vi se. Jo, op til pind nummer 5. Chagu har jo to størrelser. Det her, det er et gevind, der er en lille størrelse. Og I kan se her, der er gevindet. Det er tykkere end det der. Det er en større størrelse. Pind nummer 5. Op til pind nummer 5, så er det lille gevind. Og fra 5,5 op efter, så er det store gevind. Jeg strikker jo rigtig meget på... Jeg bruger oftest de wire, hvor der er et lille gevind på. Så jeg har ikke fået købt ind af de røde wire til det store gevind. Så jeg har været nødt til at bruge de her swirl halløjser til begge mine ranunculus. Og jeg er simpelthen ved at gå mok over. Jeg skal have købt nogle nye af de røde. Jeg kan ikke leve med det. Og jeg, nu har jeg strikket med Chagu i over 10 år. Det problem her, det synes jeg ikke var der i starten. Og jeg har lidt den tanke. Altså det sker jo ofte, at produkter, som har været, som vi kender og har haft benyttet os af i årevis, pludselig så bliver de forringet. Og jeg synes bare, at de her, altså det her produkt, det er blevet forringet. Jeg havde ikke det problem med de her i starten, i gamle dage. Der brugte kun dem her, fordi der var kugleleje i. I de første mange år, der gad jeg slet ikke bruge de røde, fordi kvaliteten af de røde wire, dengang Chagu, jeg lærte dem at kende, var ikke, altså de har virkelig forbedret deres produkt på dem her. Det er så lækkert i forhold til de wire, jeg har helt tilbage fra starten. De er meget, meget stivere. Og ikke lige så fleksibel, når man laver Magic Loop. Hvorimod dem her, som jeg også kun benyttede mig af i rigtig lang tid, i mange, mange år. Jeg synes, de er blevet dårligere. Jeg har haft købt nogen. Jeg fik tilsendt en, som også var helt fuldstændig knækket fra starten af i pakken. Der sendte jeg den tilbage til butikken og fik tilsendt en ny. Det var fuldstændig det samme problem. Så selv for sprit, det er ikke fordi, de er blevet slidt, og jeg har brugt dem rigtig meget. Selv for sprit nyt, når man tager den ud af posen, så laver den det der knæk. Og det gider jeg ikke lege med. Altså det gider jeg simpelthen ikke. Nu har jeg været nødt til at bruge dem her, som sagt, fordi jeg havde ikke lige penge til at købe nogle nye wire. De er jo også stedet i pris, ligesom alt muligt andet. Så de går hen og bliver rimelig luksusagtige, vil jeg sige, rimelig dyre. Og selvfølgelig, så kan man sige, jamen altså, der er mange gode wire til alle mulige andre strikpinde. Nu er Chagu bare min favorit sammen med Addi. Så det er jo klart, det er jo dem, jeg vil bruge. Jeg har også Knit Pro,
Jeg er ikke... ja, det har jeg vist jer talt om så mange gange. I ved godt, hvad jeg bruger af strikpind. Jeg har også nogle andre strik. Tulip og... Øjeblik, skal vi se her, hvad jeg har egentlig. Jeg har både nitro. Ja, og så har jeg dem her fra Tulip, som jeg i øvrigt også er virkelig, virkelig glad for. Men jeg er bare ikke så god til at strikke med træ. Min strikkefasthed og mit produkt bliver bare anderledes. Men når jeg strikker med dem her, altså det er virkelig lækkert. Og de har bare en super, super lækker wire. Altså jeg kan ikke sige noget dårligt om de her overhovedet. Det er jo bare fordi, jeg synes det er sjovere at strikke med metal. Hvad var det, jeg lige ville sige? Nå jo, det var Addy. Jeg holder meget af Addy og har et kæmpe lager af Addy i alle mulige... både Addy Novel, dem med de fire... Dem med... takkerne på. Og jeg har dem til strømpepinde og alt muligt. Det generer ikke mig, at wiren ikke glatter sig ud. Jeg ved, det irriterer rigtig mange, at den gør sådan her. Det nævnte Lola også. Altså mig generer det ikke. Fordi selvfølgelig kan det være lidt, lige når man, nu den her 100, så den er lang. Min favorit, det er 80 cm på alle de strikpinde, jeg bruger. Men det er jo kun lige, når man starter med at strikke, at den gør sådan her. I det øjeblik, du får taget mere og mere ud, og der kommer masker på, så retter det jo sig ud. Altså, det er ikke noget, der sætter mit pis i gummen, men det er jo et temperamentsspørgsmål. Der er andre ting, som jeg ikke kan leve med, og som går mig på nerverne. Så det er, som det er. Men jeg holder rigtig meget af at strikke med Addy, så det med jeg. Og der har jeg fra starten af, fordi jeg bare lige vil prøve en, og så vil jeg prøve en, og sådan noget. Så jeg har aldrig rigtig fået købt et fuldt sæt med Addy. Så det endte med, at jeg har dem alle sammen med fast wire. Og det kunne jeg godt have haft ønsket mig, at jeg har haft gjort med Chao Gu også, fordi fidusen med, at man har en løs wire, det er jo selvfølgelig, at man kan tage pindene af og bruge dem til noget andet i sit strik. Og det er jo selvfølgelig fint og dejligt, hvis man altså bare lige gad at gøre det. Det er jo endt med, at jeg i mit strikkeliv er blevet til sådan en, som simpelthen bare har en ekstra pind. Altså, jeg tager ikke pindene af og sætter dutter på, maskestopper på, og så bruger pindene et andet sted. Jeg har bare en anden wire. Eller en anden. Jeg har bare en pind mere. Så jeg vil ønske i dag, at det Chao Gu, jeg havde, at det var med faste wire. Jeg havde et sæt faste wire, og så mange pinde, som jeg nu havde brug for. Fordi, ja, altså, ikke... Det er sgu nemmere bare at tage en helt ny pind ind og sidde. Jeg synes, det er jo for eksempel, det er jo noget af det, der irriterer mig. Det irriterer mig ikke, at de der wire, de er lidt krøllet. Til gengæld, så kan jeg gå fuldstændig amok over den tid, og det besvær, jeg har med at sidde og skrue med små nøgler af og på, og så putte endestopper på, og så have pinden og ind på en ny maske. Altså hold nu kæft, hvor kan man spare meget tid, hvis man bare kan hive en ny pind frem. Og igen, det er jo et temperamentsspørgsmål. Nogle er til det ene, og nogle er til det andet. Men jeg kan godt give Lola ret i, at det her, altså, jeg synes, det er noget lort. Jeg gider dem ikke mere. Så indtil jeg lige får råd til at købe mig nogle nye wire i røde, de andre der, så er jeg nødt til lige at bruge dem her. Men det er godt nok ikke med min gode vilje. Jeg synes ikke, de er fede at strikke i. Det sæt, jeg har fra Chao Gu, det er jo et, jeg har købt brugt for mange, mange år siden. Og det er det lille sæt, det vil sige, det går fra 2,75 op til... Altså, det går fra 2,75 til 10, men der er jo så mange pinde, er der jo ikke i, når man køber det lille sæt. Jeg kan sgu ikke huske, om det er kun til pind 5. Og så kan man tilkøbe de andre størrelser. Og jeg har jo tilkøbt mange, fordi jeg har jo gang i mange ting, og så pludselig kan jeg ikke finde pindene, så det er jo endt med, at jeg har... super mange dubletter. Det er også derfor, jeg har rigtig, rigtig mange wire liggende. Og det havde jo bare været nemmere, hvis de havde været faste. Men sådan er det.
man skal ikke gå ned på udstyr, og jeg går ikke ned på strikkevarer, kun lige nu på de røde til de store størrelser. Og mens vi sidder og taler om det, så kan jeg faktisk blive helt træt af. Nu skal I se her, at jeg ikke har dem til den rigtige størrelse. Fordi jeg har til de store pinde. Jeg har så mange. Det kan jeg godt se. Det var simpelthen dem, jeg brugte førhen. Og de er alle sammen. Jeg bruger dem aldrig mere. Altså, jeg gider dem simpelthen ikke. Så de skal systematisk bare skiftes ud. Og de har det her knæk alle sammen. Det er simpelthen til at få pip af. Men ja. Og altså. Sådan går det jo. Vi jo også. Jeg har også en af de gamle. Den er fra den første. Altså helt, helt gamle. Og den er, det er sjovt. Den er helt anderledes ufleksibel. I forhold til den moderne. Eller den nyere. Den her, den er sådan blød, og man kan arbejde ved den, og der er ikke noget. Den her, den er helt hård. Og altså, I kan godt se her, ikke? Sådan der. Der er stor forskel på, hvad. Så, ja. Efterhånden, som vi bliver mere kritiske, eller kræsne med vores strikkegrej, så skifter man jo også præference. Kommer der nye ting på markedet? Nogle vil måske huske sidste år, at jeg var ellevild og kunne slet ikke. Altså, normalt så plejer jeg at mærke efter, måske ikke så meget i maven, men sådan, hvad siger andres erfaringer, inden jeg hopper på noget, der er helt nyt? Normalt. Sidste år, der flippede jeg jo helt ud og sprang på de her Lantern Moon, de der sorte pinde med guld og men altså. Og dem havde jeg ikke brugt mere end halvanden gang. Lige nu i dag kan jeg simpelthen ikke huske, hvad det var. Men der var et eller andet med de pinde, jeg slet ikke kunne forlige mig med. Så dem har jeg jo simpelthen foræret væk. Dem fik Vina. Og hun fyldte 60, så hun fik dem i gave, og så var de ude af mit liv. Det var helt klart et fejlkøb. Desværre kan jeg sgu ikke huske, hvorfor. Altså, jeg kan ikke huske, om det var gevindet, jeg ikke kunne. Der var et eller andet, jeg tror, det var de helt tynde pinde. Der var også noget med overgangen på gevindet, jeg tror, det var det. De skulle bare ud af mit liv, og så fandt jeg ud af, altså, lad være med lige at hoppe på alle nye dealer, inden du lige tænker dig om, og lige ser, hvad andre folk mener om det. Men der blev jeg simpelthen revet med, fordi jeg synes jo, de var super flotte og totalt luksusagtige. I dag, der er jeg glad og tilfreds med dem, jeg har her. Der er der ting, jeg ønsker mig. Men jeg har også fundet ud af, at det, altså, jeg, lige da den her redesign-taske, man åbner sådan her op, den hedder nummer 10, nummer 9 og nummer 10, med den skrå lynlås, lige da de kom frem, var bare sådan, ej, hold nu kæft, hvor er den lækker. Men efterhånden, som der var flere og flere, der fik den, flere og flere af jer derude, der har den stående, så kan jeg jo godt se, at det ville være penge ud af vinduet for mig, fordi det strikkeliv, jeg har, den plads, jeg har, der ville den ikke kunne stå foldet ud som en strikketaske. Fordi jeg har ikke noget bord, den ville kunne stå på. Jeg har ikke nogen plads ved siden af mig i en sofa, hvor den ville kunne stå på og være praktisk. Altså, så det er nice to have og need to have, og den er simpelthen dømt ude. Jeg klarer mig fint uden. Hvis jeg havde den, ville jeg selvfølgelig bruge den, men jeg har nogle skinprodukter liggende, som jeg på ingen måde synes er anvendelige, til trods for, at de har kostet en bundgård. Og det er heldigvis noget, jeg ikke selv har betalt for, men det må jeg også bare erkende. Ja, igen. Jeg har fundet ud af, at det er ikke alt, jeg behøver. Og som jeg sagde i sidste uge, så kan jeg godt nogle gange være så travlig, at så kommer jeg til at købe noget, fordi som jeg ikke burde købe, fordi der er andre ting, der er vigtigere. Og det kommer jeg jo også til, men det bliver så ikke de der meget, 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 meget dyre ting. Så ja, jeg tror, det var det. Der er sgu ikke ret meget mere at sige i dag.
Der er ikke sket det store siden sidst. Er der? Nå jo, jeg har været til tandlægen. Ikke at det er interessant, men jeg skulle lige have en... den her rodbehandling skulle lige have en åb. Jeg skulle lige åbne, så have puttet noget nyt desinfektionsstems ind i, og så på næste, altså på tirsdag næste uge, der bliver taget ind og skal have den lukket færdig. Så har jeg i morgen får jeg hjælp til at få gravet de sidste planter op, som jeg ikke vil have mere. Og på søndag et super, super irriterende tidspunkt. På søndag 20.04, der har jeg en tid i Nakskov, hvor jeg skal have vacciner. Og det er jeg simpelthen nødt til, fordi der, hvis jeg skulle have en tid et sted, der var tættere på, så ville jeg ikke kunne få en vaccine før en gang i langt ind i november, måske til december. Så jeg tænkte, okay, hvis jeg skal have en vaccine, så giver det jo ikke mening at vente indtil vi er langt ind i vinteren. Så jeg skal selvfølgelig have den hurtigst muligt, og det var så på søndag. Og jeg hører til i den kategori, som kan få det gratis, så jeg har jo selvfølgelig benyttet mig af både at få en coronavaccine og en influenzavaccine. Og med tanke på alle de andre ting, som ikke er sådan lige til, som jeg nævnte sidste uge med rengøring og tænder og bla bla bla, så er det jo... så benytter jeg mig selvfølgelig af, at jeg er berettiget til det. Jeg har fået mit handicapkort til bilen. Det kom i mandags. Så det er også på plads. Det er jeg også meget super, super glad for. Og så tror jeg simpelthen ikke, at jeg kan presse den her citron mere. Jeg vil sige tak, fordi I kiggede forbi. Vi ses igen om en uge. Jeg holder ud og hænger ved, selvom det er lidt svært i øjeblikket. Og så er det altså lørdag aften den 2. november. Jeg tror, vi siger klokken 7, men det sidste endelige tidspunkt, det kommer jeg lige med. Jeg laver sådan et opslag, som sagt. Så den 2. november, der går jeg live, og så laver vi en lille fest sammen hver for sig. Kan I nu have en rigtig god weekend? Det er jo super dejligt efterårsvejr. Så jeg håber, at mange af jer, der måske har efterårsvejr, at I har mulighed for at nyde det. Og ja, så er det jo weekend inden lige om lidt også. Så vi ses. Ha' det godt. Hej hej.